Handelsvarer skal transporteres, uanset om det drejer sig om dieselolie, fyringsolie, flis, sand eller grus. Hos Henning Seier Petersen er transportvirksomheden en integreret del af en handelsvirksomhed. Fordelen i den kombination er mange. Eksempelvis involverer vognmandsvirksomheden sig gerne i totaltransportløsninger for kunderne. Det betyder håndtering af hele gods- og transportlogistikken. For at kunne tilgodese det nuværende aktivitetsniveau, indlejres der dagligt fremmede vognmænd. Den store bredde i kørselsopgaverne kræver en fleksibel og effektiv vognpark, der kan veksle mellem forskellige opbygninger, alt afhængig af den enkelte transportopgave. Materiellet bliver udnyttet effektivt. Nogle af lastbilerne kører i toholdsskift. Gode og velmotiverede chauffører er altafgørende for en god kundeservice. Chaufførerne opfordres løbende til at videreuddanne sig og tage ADR-kurser og gaffeltruk-certifikater med mere. Henning Seier Petersen går selv forrest i opfordringen til en sund livsstil og deltager f.eks. i Team Rynkebys tur til Paris. I de løbende kundetilfredshedsundersøgelser får Henning Seier Petersen overvejende positiv respons. Sikkerheden i køretøjerne er i top, og der er klare retningslinjer om adfærd og defensiv kørsel i trafikken. Der skal benyttes headset ved telefonsamtaler under kørselen. Nogle af bilerne er sat ned i fartbegrænser, og der er monteret EBS, så chaufførerne kender vægten på det gods, de kører med. Ved kørsel med let gods hæves akslerne på både trækker- og trailerhjul til gavn for brændstoføkonomien og miljøet. De biler, der kører i byerne, er udstyret med bak- og cyklistkameraer. Og der bliver også tid til lokalt trafiksikkerhedsarbejde med gratis refleksveste til børnene. Der er faste rutiner for ud- og indvendig rengøring af alle biler. Flotte og velholdte køretøjer er et vigtigt markedsføringsredskab hos Henning Seier Petersen. Krisetid og modgang kræver udvikling, og et imponerende regnskab i 2009 viser, at det præcist er det, der sker hos Henning Seier Petersen. Redskaberne er godt købmandskab, netværkssamarbejde om udveksling af materiel til spidsbelastningsperioder, fleksibilitet og effektivitet.